I dag skal vi lave What is a challenge? Jeg tager bandmånden på. Jeg ved ikke helt, om den også kommer op på min. Ja, det gør den. Okay, det her det er Tina. I har set hende før. Og hej, velkommen til vores fælles kanal. Ja, og den kommer også måske op på min. Nå ja. Undskyld, vi ikke har været så aktive. Det beklager vi virkelig. Hvad fanden laver du? Det giver du. Men ja, undskyld. Og undskyld lyset, men min lampe deroppe virker ikke, så jeg bliver nødt til at bruge det og fucking lys. Og jeg bliver sådan helt mærkelig. Nå. Er du klar? Nej, okay. Om en halv time skal jeg hjem. Jeg starter. Jeg skal lige finde tid til din ven. Det synes jeg faktisk det var sjovt. Sorry. All I want for Christmas is honey bear. Vik, hvornår har du fundet 10 ting? Okay, er I klar? Nogle af dem er nok ret nemme, men jeg kunne seriøst ikke finde på noget. Det er sådan, jeg kender godt det. Jeg skal jo ikke sige, hvad det er. Jeg lige at sige pludselig ikke om nej, en bøjle, tror jeg. En hvad? En bøjle, sådan en Ja, det er rigtigt. bøjle hende. Eller jeg må ikke sige, om det er rigtigt eller ej. Ja. Det kan I jo også godt se, hvad det er. Skal jeg sige, hvad for en film det er? Nej. Det vil fandme være svært. Så film. Ja. Ej, jeg bliver ved med at sige det. Fuck. En lille æg, tror jeg. Ja. Vik, du må ikke sige mig rigtigt. Ej, for fanden. Ej, helt seriøst. Det går rigtig dårligt for mig. Tøj. Hvad sagde du, det var? Tøj. Jeg vidste det. Den er også. Og jeg tror, at det er den der med blåbær. Eller bær. I hvert fald. Tror jeg. Det hører sig på mig. Det er lidt på mig. Jeg tror, den er lagt. Og jeg skal hurtigt vise, hvad det er. Det er mamuda der. Og det er med citron. Jeg kan dufte det gennem pakken. Og den er... Det er der sidste ting. En 2. Så kan du tage din ting i posen her. Ja. Og så skal jeg ligesom sådan kigge væk. Ej, skal vise kameraet, hvad det er. Ja, 2 skud. Yes. Wow. Ej. Nå jo, det er sådan en ting, jeg gjorde, eller ting, jeg gør, eller sådan noget mærkeligt bog, ikke? Jo. En kalenderbog-agtig. Ej, vender den ikke på hovedet? Ej, der er låg. Ej, det er med duftlys. Hvad for en duft? Jeg ved ikke helt, hvad duften er orange, altså appelsiner og sådan noget. Hvad fanden er det? Ej, kan man åbne den? Ej, man kan ikke åbne den. Ej. Man siger, at man må da kunne komme ind i den. Okay, hvad har jeg der i firkantet? Det må være en æske. Hvad sker der? Jeg kan åbne den. Nej, den sidder fast. Jeg har noget, der er svært at åbne. Min iPhone-ting. Æske. Den er svær at åbne. Jeg gætter på, det er det. Og den skal du også sige, hvad det er.
sige, hvad det er. Ja. Jeg kan jo ikke se farverne. Jo, du kan dufte til dem. En blush. Ja. Du Og hvad? Du må ikke sige det. Nej, undskyld. Altså, jeg har kun, hvor der er blushes i, og så har jeg en anden der, hvor der er founders i. Ja. Kan jeg stadig med? Nå, okay, jeg troede sådan, jeg var helt forsvundet. Det er sådan en Vichy-creme, eller hvad det hedder. Vichy, tror jeg i hvert fald. Ej, det kan også være hvis. Hvis jeg vil lige kunne finde ud af, hvor det var. Det er min bronzer. Fordi den har sådan nogle mærkelige briller i. Det er en baby lips. Det kan jeg helt dumt. Du sagde en babylips, ikke? Jo. Hvad fanden? Det er min body mist. Nu får du en anden ting, som du kan dufte. Ja, det er min body mist. Var det ikke snart 10 ting? Det er det. Flere. Det er min London puder. Eller min Wake. Nej, hvad hedder den? En puder fra London. For fanden. Det var body scrub. Au, lyset. Prøv at se på din anden finger. Peace out. Peace out. Okay. Er du ved at dø?